den ude fra Aarhusgård. Næste station, Hellebæk. Tryk for stop. Og så bare lige for sjov, der er den bakke, jeg skal op ad, når jeg skal hjem her fra Højstrup. Den er hermed døbt motionsbakken. 45 grader, 60-70 meter. Okay. Det er så midt på bakken, det her. Vi prøver at se, hvor højt den i virkeligheden går op. Og så her, hvor jeg... Indtil hvor jeg står nu. Jeg må ikke se, hvordan det går ud over rødderne der. Det har regnet så meget. Så er mine ordentlige klipper, der er en bark.